Jeg har også en ting, jeg gerne vil snakke med dig om. Ja. Men jeg synes det her med, hvis vi lige laver noget aktivt imens, Det behøver ikke at være en grund til at gøre noget heller. Alting behøver ikke at have et højere formål. Nej, det er rigtigt. Og Der har du så alligevel tænkt lidt hjemmefra. Jeg har gået og tænkt lidt, ja. Og Ny idé. altså, jeg synes, det har været lidt hårdt på det sidste for mig. Kan vi spille, mens du snakker, eller? Jamen, jeg føler lidt, at jeg har stået lidt alene med det. Jeg har jo aldrig haft så mange bolde i luften. De sidste 40 ordrer, vi har haft, der har jeg lavet 39 af dem. Og håndteret og det er sådan kundeklager. en mental liste, du har, hvor du skriver op, eller? Fordi det der, det lyder jo fuldstændig Jeg kan vanvittigt. vise dig det. Jeg har noter på det. For jeg vidste, at du ville reagere sådan der. Så har jeg været for meget væk, ja. Hvis det er det her, det er kommet til, at vi skal til at skrive op, Men jeg siger også bare, hvem der laver hvad. hvis det er det her, det skal fortsætte. Det er derfor, vi har den her seance her, hvor vi lige spiller badminton, hygger lidt og evaluerer på det sidste kvartal. Altså, vi skal endelig ikke spille badminton, bare for at spille badminton. Jamen det gør vi da også lidt. Det kan vi lige tage et par bolde her. Hvor vi bare lige spiller. Så skal du også koncentrere dig. Ja, så da du skrev, hey, hvad så, bro? Skal vi ned og spille noget badminton? Ja. Der kunne du faktisk lige så godt have skrevet, hey, hvad så, skal vi lige ned og snakke om, at jeg er uretfærdigt behandlet. Jeg synes jo, ærlighed var en af vores. Og det er derfor, grundværdier. jeg tager snakken op nu. Jo, men så skulle du måske have skrevet, det er det her, jeg gerne vil snakke om. Jeg kan komme ned og spille badminton. Når det bliver sjovt, når det er sådan nogle sjove ting her, så er du klar. Men hvis der skal pakkes en ordre eller køres ud med en ordre, så er der undskyldning. Så vågn op. Kan du ikke fortælle, hvad der er sket, Anders? Jamen altså, behøver jeg at fortælle, hvad der er sket? Altså, der ligger benzin ud over det hele. Hej igen. Hej. Hej. Altså, hun kan ikke komme herud. Nej, men hvad så med... Jamen, jeg ved ikke, hun sidder ude på Amager. Kan du lave noget... Altså, kan vi lave noget over telefonen? Eller, altså, kan vi... Vi vil gerne tilbyde dig en fjernhealing i stedet for. Ja, altså sådan en, hvor vi sender energien til Amager. Nej, det er ikke nødvendigvis helt det samme, men det er den samme energi, du sender afsted. Den kommer bare længere væk fra. Men nej, du skal selv skabe dig et lille rum, hvor du lige sidder. Kan du det der, hvor du er? Selvfølgelig lidt svært i et kontorlandskab, det ser jeg. Er der ikke et eller andet? Kan du ikke få hende til at... Altså... Lige 2 minutter. Eller lege en taxa? Jeg skal lige have 2 minutter. Kan vi snakke om, hvordan vi gør, når vi er der? Ja, vi kan måske bare tale på vejen, eller? Det er bare for, at vi to ikke lige pludselig, du ved sådan, altså, vi er jo skide gode til at tale sammen og sådan, men nu er vi i nogle andre roller, end vi plejer at være. Ja. Så jeg tænker mig, at det er meget fedt, at vi lige sådan har vores, altså vi er rene linjer på en eller anden måde, ikke? Jo. Men jeg tænkte over, da du tog billeder af Elliot sidst, altså når du, altså... Det var... Altså, vi ligger for eksempel nogle gange telefonerne ude på kommunen derude. Bare sådan det fik jeg ikke lige sagt, at det er et vigtigt opkald fra en ret stor kunde. Okay. Så det må jeg bare lige hoppe ud til siden. Jeg vil bare ikke risikere, at vi står der midt i det job. Det forstår jeg godt. Problemet er bare, at det her opkald, det tager man. Og det er ikke for negligere altså, det. Du er skidegod til det, du gør. Men der var sådan det der, jeg ved ikke, om du lagde mærke til det, men da du sådan kom ind her og sådan noget, Elliot, han blev sådan lidt, altså, han skulle lige sådan varmes op. Og jeg ved også godt, det er jo... Børn. Ja, men det kunne være rigtig fedt, at du var lidt opmærksom på, sådan, hvad er det egentlig, jeg udstråler, især over for børnene. Altså, så vis børnene kameraet. Så lad være med, at, fordi du sådan, 1, 2, 3, bum, så er du på arbejde, ikke? Du er svær at afkode, fordi du er gemt bag det der. Hvem er du så? Jeg kan ikke rigtig tage billederne på nogle andre måder, end at stå bag et kamera. Nej, I know. Men kan vi bruge lidt tid på begge to lige at etablere os i rummet? Det er jo bare en bevidsthed om det, eller sådan som jeg tænker. Men din knæk kan godt være generet. Altså, jamen, det er han bare ikke ellers. Okay, men så måske var han generet den dag, måske... Altså, det Nå, lige... Måske har han ikke været tæt på en, men det er baggrunden som mig. Nej, og nu siger jeg lige noget, for nu siger du det selv. Du har også bare nogle ting imod dig, som jeg ikke har. Aha, okay. Og det, hvad er det for nogle ting? Jamen, du udstråler noget andet, end jeg gør. Men jeg forstår ikke lige helt, altså... Det er bare for... Jeg skal komme ind på en måde, der ikke er mig. Der skal være mere børnevenlig, det vil sige. Nej, altså... Citron. Jamen Fia, det er vel bare fint, at I nej, men kan vi ikke slukke og så lige tage den her? For jeg har faktisk brug for lige at tage den her. Jeg er bare lidt usikker på, hvordan fanden i helvede vi er nået herud til, hvor min etnicitet har med noget som helst at gøre på det her fotoshoot. Det har det ikke. Men det var det, du sagde. Kan du fucking gå et andet sted hen? Du kan vel bare sige undskyld, Fia, og så kom videre, er det ikke? Du må jo få rettet op på. Jamen, så er det også vigtigt at få dokumenteret det, ikke? Det kan jo ikke nytte noget, at vi så stopper midt i det hele, og så du ikke får gjort ordentligt. Og du synes, det er fint. Nu må du jo lige få... Altså, jeg ved snart ikke, hvor vi skal hen med det her, altså, i det hele taget. Prøv at høre, jeg er pissenervøs. Okay, fair nok. Det er det handler om? Ja.
Ja, undskyld. Men jeg ved ikke, hvad fanden jeg... Altså... Det er okay, du er nervøs. Det er, det er første gang, vi skulle på job sammen. Og så vil jeg bare mega gerne, og det er jo ikke noget angreb på din person, det er bare... Jeg gik lige alt for meget op i det her. Det ansvar, det ligger på mig. Det er okay, det var første gang, jeg oplevede, at nogen bliver nervøs. Der går min etnicitet på. Har I aftalt det her? Er der sådan noget, at nu har I aftalt på forhånd for, at bare skal vi lige være dranget, Michael? Jeg synes ikke, det her er spor rart mere. Men synes du, jeg fortjener, at det der, det kommer ud? Det er ikke, det er ham, der står for at filme og klippe det sammen, vel? Kan du ikke for helvede slukke, når jeg beder dig om at slukke? Okay. Du gør de ting, du er god til. Jeg er mere på sådan noget idéudvikling og så videre. Men hvor mange produkter er der blevet udviklet her på det seneste? Out. Det sidste halvår, hvor mange nye produkter er der kommet? Hvor mange nye idéer vil du finde på? Ikke, altså lige når nu, du har en håndfuld virkelig gode idéer, så er det jo noget med at optimere på dem. Så går idéudviklingen over i optimeringsudviklingsfasen. Så snakker han plapper han løs igen derovre. Der er ikke noget konkret. Lad os få noget konkret fra dig. Nu snakker du meget om at være ærlig. Så lad mig være ærlig over for dig. Jeg er udbrændt, Martin. Udbrændt? Jeg har været udbrændt i 3-4 måneder. Jamen, det passer meget godt. Det er de 3-4 måneder, jeg har været udbrændt. Okay. Det er meget belejligt. Altså, belejligt? Det er aldrig belejligt. Jeg er skidt, griner. Når man er vant til at kunne have det er ked af 1000 bolde i luften, ikke? Og hele tiden eksekvere. Idé der. Hvordan har du mærket Jamen, det er sortner for øjnene. Åndenød. Kør rundt i hovedet om aftenen. Der virker det mere som en forlænget sommerferie end udbrændthed. Det må jeg bare sige her fra min. Det her, det kommer ikke til at hjælpe på min udbrændthed. Jeg skal til at have dårlig samvittighed over nu, at jeg lige prøver at komme til hægterne. Der er en gnist, det er det eneste, jeg beder om. Det ved jeg ikke. Hvis jeg skal køre på den måde med lys i begge ender i... Jeg ved ikke, hvor længe jeg kan holde til det. 2 uger måske. That's it. Så er der ikke mere at give af. Og så vil jeg gerne se dig køre det videre. Så vil min anbefaling nok være, der at lukke. Altså for mig, så er det overhovedet ikke muligt at lukke firmaet. Det er det simpelthen for godt til. Kunne vi så begynde at se på, okay, hvordan kan jeg få min makker til at komme op på hesten igen? Lad os høre. Kunne vi prøve en periode, hvor du er CEO? Vi fjerner K, og så er det bare CEO. Så hvis jeg skal forstå dig ret, så skal jeg tage 100% over på virksomheden, og ellers så lukker den. Er det sådan, det skal forstås? Der skal passes på mig nu. Så det er sgu ærgerligt det med bilen, at den går i stykker på den måde, ikke? Det er lidt noget pis. Men tak fordi du siger undskyld. Det er jeg glad for. Ja, altså undskyld, det ved jeg jo. Altså det kan jo ske. Så jeg ved ikke, om det sådan, altså det er jo ikke min skyld. Det er bare et rigtig dårligt tidspunkt, det sker på, ikke? Altså sådan, hvor man tænker, det kunne have været undgået. Måske så skal det være noget med, at du tjekker bilen før. Køber en ny bil, måske. Køber en ny bil, muligvis. Har du lige 500.000 liggende til en ny bil? Det ved jeg ikke. Hvad kan du få for den her, hvis du sælger den? Er vi sådan noget 20-50.000, et eller andet den stil? Jeg tror mere, det er sådan noget 5.000. 5.000? Ja. Og man siger co-CEO, det er jo nemt nok. Du bare kan hægte sig på en anden persons gode idéer. Hvor det vidner ligesom om, at du faktisk selv har fået nogle idéer. Men jeg glæder mig til at have, 100% råderum over, hvilke beslutninger, der skal tages i firmaet. Ja, men man må sige, hvor vi er i firmaet. Det er jo nu det drift. Nu er vi så enige om, vi har de produkter, vi gerne vil have. Ja, jeg vil lave sådan en landsdækkende skattejagt, hvor der ligesom skal ligge kartofler lavet af guld rundt i landet. Og så skal de have en værdi på 10-15.000, og så skal man have danskerne til at finde sådan. Det trigger min udbrændthed lidt, det der, Martin. Jeg tror, det er vigtigt i den periode her frem, hvor du kører som CEO, at vi ikke laver alt for store... Derfor siger jeg, at du måske skulle bare trække dig helt fra den del af firmaet med idéer. Vi skal smash på de bolde, vi får. Så har jeg jo lige sagt til hende, at hun må endelig sige videre, hvis de mangler nogen, der skal lave dokumentariske film om nogle kunstnere og så videre i forbindelse med det teater. Og så er det simpelthen bare sket det, at jeg har fået mig et job. Okay. Jeg er simpelthen ansat på det teater der. Finder det noget, jeg glemmer, det hedder? Nej, men det er din kærestes onkel, eller hvad, der har skaffet dig et job. Er det det, du skal overleve? Det er fordi, de så den der teaser, jeg har vist dig. Okay. Og det var nok til at give dig et job? Med min dokumentarfilm om skuespilgruppen der. Ja, men det var nok til, at du fik en fuldtidsstilling. Altså, du klipper 20 sekunder og viser det. Det kan jo ikke være det, der har givet dig jobbet. Det kan det jo ikke være. Men hvis du lige realitetstjekker... Det er virkelig det, du spørger om, det er, om jeg tror, jeg ikke er god nok til jobbet. Og det tror jeg faktisk, jeg er. Det er jeg god nok til. Jeg er faktisk rigtig god til det, jeg laver. Og det er klart, når man har det der
mindset, som jeg engang havde, som jeg kunne lov at komme ud af, som jeg tror måske du lidt har, det der, hvor man ligesom prøver at beskytte sig selv. Nå, men verden er ond. Nå, men det bliver alligevel aldrig til noget. Nå, men de køber jo aldrig mit. De forstår mig ikke. Så tør man jo heller ikke række ud til universet og sige, hey, jeg kan det her, jeg vil gerne det her. Så ender man med at sidde, no offense, og lave sit eget. Og så kommer man ikke rigtig ud over nogen steder med det. Og så kan man lige prøve at lige skrive til en, vi ikke købe mit, og så får man, nej, selvfølgelig vil vi ikke det. Vi ved ikke, hvem du er, vi har ikke set, hvad du lavede. Altså, jeg nævner mig selv, jeg har min visitkort, og siger, hey, jeg vil godt lave det her. Nej, du matcher med en på Tinder, hvis onkel er... Jeg har brugt mit netværk nu lidt tilfældigvis lige hidden. Ellers skal man ikke ud over stepperne. Så kan jeg sidde her, så kan du sidde ligesom mig, så kan du sidde altså inde på sit soveværelse og klippe ting, så man kommer ud et eller andet sted på nettet. Et eller andet ormehul på YouTube, hvor ingen kommer altså. Det er da dejligt, at du kan se det sådan. Altså, eksempelvis det her, du er i gang med at lave nu. Det er jo så, er det ikke meget færre, pendant til min dokumentarfilm? Jo, der er der helt klart nogle ligheder. Det her det er selvfølgelig lidt andet production value. Og hvad hvis den ikke bliver solgt? Hvad skal der så ske? Med det her projekt? Ja. Jamen, så kommer det vel på YouTube. Og så gang med det næste? Ja. Og det er tilfredsstillende? Eller? Det er fint. Det er jo meningsfuldt. Og hvad så, hvis du gør det de næste 40 år? Og det så været et super liv, du har levet? Det kommer an på, hvor meget man vil det her jo, ikke Rasmus? Det må man jo spørge sig selv om. Jamen vil hvad? Jamen fortæl nogle historier. Vil leve af det, man drømmer om? Ja, eller og have en dejlig hverdag, og et godt privatliv, og en god økonomi, og det hele går op i en højere enhed? Eller bare være den lidende kunstner for at være lidende kunstners skyld? Men det er jo ikke bare at være lidende kunstner for. Altså jeg laver jo det, jeg brænder for, og jeg synes da også, at der er mange gaver af det. Der er en tilfredshed. Det lyder da dejligt. Altså. Hvis du er tilfreds, så er jeg også tilfreds. Nu går jeg i gang med bøgerne, tror jeg. Spurgte du ham, han ville tage os med til Amager? Nej. Så nej? Ja, nej. Nå. Lidt en anden dag, end jeg lige troede, vi skulle have. Ja, det... Nu må vi... Ja. Jeg prøver lige at skrive til hende. Jeg tænker, vi prøver at tilbyde hende en station en anden dag. Alle hverdage, ikke? Ja, jo. Så mandag, tirsdag, onsdag, torsdag, fredag, lørdag. Ikke søndag. Næste mandag, tirsdag, onsdag, torsdag. Okay. Ja, så det skriver vi. Hver gang du får en god idé, så kan du skrive den op jo. Og så når vi er tilbage, jo mere velkendte former med 2 co-CEOs, så kan vi prøve at kigge på din liste. Fordi min bekymring for dig er jo også, at du brænder. Så skal jeg have fra dig, at vi tager på kartoffelfestival igen. Ja, men er vi tilmeldt? Jeg skal nok få os tilmeldt. Kan du køre derned for resten? Jeg skal nok køre derned, ja. Står der 7-9 til mig? Ja, men jeg har sgu glemt scoren. Men der står 7-9 til mig. Jo, du har 7, ja. 7-9, ja. 7-9. 9-7. Nej, 7-9, ja. Ja, jeg har 9, du har 7. Det er det med point, man siger først. Der er ham. Ja. Ja, så 7-9. 9, ja. 7. Godt. 7-9. 8-9. Nej. Jo, så siger vi 8-9. Hvad er det, I sidder og venter på? Vi prøver at finde ud af, hvad vi skal gøre, for hun skriver ikke tilbage. Skal I ikke så i gang med at rydde op eller et eller andet? Nej, det er jo ikke konceptet. Altså, Jamen, jeg er jo ikke nogen bil med. Nej, men det var et uheld, og vi ved ikke, at vi kan jo ikke gøre mere. Den kunde, den slipper vi ligesom. Men I kan vel godt se, at for hele dokumentaren, så er der også lidt et problem, at man ikke ligesom får set jer i aktion, ikke? Jamen, jeg synes, at vi har lavet en succesfuld healing af mig. Så det synes jeg da ikke har været et problem. Kan du så forklare mig lidt om, hvad det her det går ud på? Hvad for noget? Jamen det her, det synes jeg da ikke virker super balanceret. Michael, så healer vi dig. Nu har vi tid. Hvad siger du til det? Nej, men jeg går og filmer. Altså, det giver da ikke nogen mening. Vi kan bare holde kameraet. Ja. Jeg kan bare holde kameraet, det er fint. Kunne der ikke være noget problem? Ja, hvis det er den eneste måde, I seriøst skal få nogle kunder Måske handler det slet ikke om kunder lige nu. Måske handler det bare om, at det var meningen, at vi skulle ende lige her. Det er noget, man ligesom har growth mindset eller victim mindset. Hvad synes du så for et mindset, jeg har? Jamen det synes jeg, det ved du jo bedst selv. Det er dig, der læser bogen. Der er sådan en hårfin balance mellem at stille kritiske spørgsmål og bare sådan... Fordi jeg må indrømme, altså, så de gange, du har været der, så har du stillet nogle spørgsmål, så er jeg ligesom sådan, nå, jamen det kan jeg godt se, og så videre.
Men altså, jeg tænker også, vi kun har godt af ligesom også lige bakke hinanden op, så jeg vil jo gerne bakke dig op om det her projekt, for eksempel. Hvis det er det, du gerne vil, og du synes, der er en mening med det. Ja. Det er jo ikke bare et eller andet egensteater, der skal have sin Somi-kanal til at køre. Men nu får du til at lyde som noget negativt. Det er jo bare men kan du ikke bare sige, det var da dejligt, at du er glad for det, Rasmus? Nogle gange bliver man også nødt til at glemme nogle af de der høflighedsting lidt, og så være sådan... Og hvad er det for ud af det? Blev sådan lidt udvisket, eller sådan, ikke? Jeg ved ikke, om jeg misforstod noget i Moratner, men var det maleriskud, vi skulle have taget, og der var det... Du har din stil, og det skal du have, men der er også noget med sådan, vi skal måske også lige bruge bare 5 minutter på lige at spore os ind på, hvad kan... Men jeg husker, du sagde, at du er rigtig glad for billederne. Meget glad. Ja. Altså sindssygt glad. Men så, ja. Altså jeg bliver bare bange for, om... Altså, du må bare ikke gå mere artig, eller sådan. Men det var overhovedet ikke artigt. Altså, det var også... Nej. Jamen, det var bare lidt det, jeg fornemmede på dig, eller at det blev sådan det var i hvert fald mere, hvis man skulle prøve at finde en forklaring på, hvorfor det var brændt helt ud. Altså, så skulle det måske være et æstetisk valg, men det ved jeg ikke. Altså, det var måske bare, fordi du ikke lige havde fået indstillet. Tager du mange billeder? Ja, men jeg fotograferer mest videoer her. Du filmer meget, ja. Ja. Hvor mange billeder, og hvad for nogle billeder tager du? Jamen, guys, med hvilke kamera tager du billeder? Vil du ikke vise helt alt, hvad der du mener så? Praktisk kamera ud, så kan jeg vise dig. Jeg vil gerne tage mig et par professionelle råd. Jeg tænker bare, det er rigtig godt lige at have fået vendt, inden vi tager afsted, ikke? Ja, men I har åbenbart en specifik stil. Er der så et særligt område, du skal hele? Eller? Der er noget med at udtrykke sig. Med at udtrykke sig? Ja, så mit stemmebånd har brug for lige at blive helhed eller et eller andet? Hele den energi, der flyder gennem din hals. Som hvis der er for mange blade eller rene i en å eller sådan, så kan tingene ikke flyde frit. Hvad kan skabe sådan en blokering? Det kan være noget med tilknytningsmønstre. Ja. Noget med, hvad man siger, altså hvad man ikke får sagt. Er der noget, du ikke har fået sagt, Michael, her for nylig? For nylig? Ja. Nogen, du ikke har fået snakket med? Nej, det ved jeg sgu ikke lige, Anders. Det ved jeg sgu ikke lige. Der er sgu gas på, så det er virkelig noget, vi har brug for at rette på, kan man ikke? Gas på? Det kan du mærke helt derovre, eller hvad? Det kan jeg. Du kan også mærke. Du skal ikke bare koncentrere dig om at filme lidt? Jo, det gør jeg også. Ja. Men det er sgu lidt svært, når der skal rettes så meget. Når min hånd ryster, så er det fordi, der er meget energi. Så det er derfor, den ryster? Ja. Men det er også lidt som om, at den... Der er en del modstand på i det hele taget. Jo. Men din krop vil gerne. Men din krop vil gerne, ja. Dit hoved, de er lidt imod. Men så er det jo ikke nemt. Nu snakker jeg ud for, hvad jeg oplever. Ja. Og ikke prøver at lade være med at snakke mig selv ind i det, fordi det handler ikke om mig, det her. Hvad mærker du lige nu, Michael? Hvis du skal være helt ærlig. Jamen ikke så skide meget, der. Du har en eller anden modstander, en eller anden blokering på, at jeg må ikke rigtig få lov til at... Anders, vil du prøve? Okay. Jeg er helt ærlig at sige, jeg tror ikke, det bliver bedre, at det er Anders, der gør det. Det må jeg bare sige. Men altså, det er jo jeres forretning. Det er jeres mulighed for at vise, hvad I kan. Giv den gas. Altså. Ja, okay. Var det her omkring, jeg sad? Og nu er hun selvfølgelig for mørk, så skal du eksponere. Kan du se, hvad jeg mener? Yes. Der må du jo kunne ISO lidt. Altså. ISO hvad? Den er der nede på base ISO lige nu. Hvis du bomber ISO'en op, så skal du love for den brænde ud. Jeg kan jo ikke gøre for, at du har det her kamera, kan man så også sige. Det er jo lidt interessant, at du ikke har valgt et Canon i stedet for. Men du har jo så købt et Sony, og det kan jo så bare kun blive sådan her. Så det er jo ikke, det er simpelthen ikke fotografen, der har gjort noget fejl, det kan jeg godt se. Det er jo så det udstyr, du har. Men der vil jeg måske bare overveje, hvis I skal lave mere af det her, at måske få købt et Canon i stedet for. Så det er bare, det er, at Sony ikke er et kompetent kamera? Jamen i hvert fald til det, I skal lave her, hvis man gerne vil kunne se, hvad der sker i baggrunden og sådan nogle ting. Det er et Sony A7? Ja, men det bliver åbenbart bare sådan et billede her. Det kan jeg da godt se. Men det så det er da ret i, Hedder. Det er da fint. Men det skulle I så måske overveje. Hvad for et Canon-kamera skulle jeg så have købt? Jamen det er ikke lige inde i. Det er i hvert fald men du ved bare, at det skulle være et Canon. Jeg gider ikke, at der er dårlig stemning. Jeg synes, vi skal afslutte på en eller anden måde. Skal du lade pakket alt det lort hernede? Ja, men det behøver du ikke at filme, det er da kedeligt. Det ved jeg ikke. Jeg følger jo bare dig. Ja, nu er Flensborg film ikke længere, så... Fandme ikke mig. Der er ikke meget samarbejdsvilje, der er, var. Det er også mærkeligt svært at samtale og pakke på samme tid. Og så efter jeg lånte dig den harddisk og alt muligt, mand. Du har bare sagt det, hvis du vil have den tilbage. Jeg skal ikke bruge den. Jeg har ikke formateret den. Hvad er der på dig? Det er min dokumentar. Det er det eneste. Hvor ligger den ellers? Den ligger et andet sted. Altså, den er der. Kun der? Ja, den ligger kun der. Og jeg skal ikke bruge den mere. Du må gerne slette den, Michael. Jeg kommer ikke til at slette din film, Rasmus. Så lad være at slette den. Det er bare det over halvdelen af harddisken, der så fylder. Kan du lige få købt en disk så, og så få lagt over? Jeg er færdig med at bruge den. Tak for lån.
Selv tak, men du skal da lige have bagget din film op. Det skal jeg jo ikke. Jeg skal ikke lave den film. Det skal du da. Jeg får da aldrig nogensinde klippet den. Det er sgu fint nok, så tag den med til Kolding, ikke? Kan vi ikke gøre det sådan? Kommer jeg forbi på et tidspunkt? Jeg gider ikke at slæbe på den til Kolding. Ej, så meget vejen. Og så vi mener det andet. Så skal jeg bede om, vi lukker den der. Og det er heller ikke fordi, jeg vil være til ulejlighed, Rasmus. Nej, men så vil det passe mig faktisk fint, hvis vi lukker den nu. Er det okay? Men er du ikke sur, eller hvad? Altså, eller hvad sker der? Nej, jeg er bare lidt træt, og jeg kan mærke, at hvis der ikke er mere, så vil jeg hellere bare videre med det her. Så kan vi ikke lukke den der. Men jeg synes, at du svarer på Nej, det. men jeg ved ikke rigtig, hvad det er, du gerne vil have, og jeg har spurgt, om der er mere, jeg skal sige, og det vil du ikke svare på. Og nu vil man bare gå ud fra, at du har det, du skal bruge. Og så skal jeg simpelthen bede dig om at gå, fordi jeg skal videre med det her. Og jeg vil ikke have, at du er her længere. Okay, ro på, altså. Ej, jeg synes, jeg sagde det mange gange pænt. Jeg synes virkelig, jeg prøvede at... Nu spurgte du, om jeg vil sige sandheden. Jeg vil gerne have, at du går. Jamen, er vi ikke nødt til lige at snakke om det her, så Rasmus? Så kan jeg lige slukke kameraet, hvis der er. Det vil jeg sgu da hellere, vi lige får talt ud. Hvis der er noget, du synes, jeg har sagt. Eller... Ja, men det er en misforståelse, hvis du tænker, at det er det tændte kamera, som jeg har et problem med, Michael. Undskyld, hvad er det så? Jamen altså... Jeg synes virkelig, jeg har prøvet at sige det på... Jeg kan ikke finde ud af, hvordan jeg skal sige tingene, så du forstår den, uden at jeg er nødt til at ligesom... Jeg ved ikke, om du er lidt i en følelsesvold. Jeg gider ikke have, du er her. Jeg synes ikke, det er rart, du er her. Jeg synes ikke, det var en rar proces overhovedet. Nå, det er jeg da ked af at høre. Det er der aldrig... Please, gå ud af mit hjem. Jeg gider ikke mere. Gå med dig. Okay, altså, slap af. Altså, det er jo... Må jeg lige få lov at pakke min ting ned, eller hvad? Hvor er vi? Kommer du efter mig ellers? Hvad? Du kan sgu godt lige svare. Hvad siger du? Ja, jeg siger, om jeg må få lov at pakke mine ting ned, eller hvad? Ja, selvfølgelig må du pakke dine ting ned. Men så kan vi da også godt snakke sammen, virker det til. Så kan det da godt være, at du kan holde ud. Jeg har ikke mere at sige til dig. Det er svært ved at komme ind til det. Ja, det er jo en ærlig sag. Du vil ikke rigtig Du give mig ikke lov. rigtig kan hele, når det kommer til stykket. Det kan være, måske vi skal have noget mere salvie eller noget, eller det. Jeg ved ikke. Ja, løs det med noget røg. Hvordan kan du have en holdning til, hvordan du gerne vil heales, hvis du aldrig nogensinde har prøvet at blive healet før, eller har nogen idé om, hvordan man gør det? Jeg har været menneske i snart 35 år, så ved jeg da lidt om, hvordan jeg har det. Altså, så må jeg ved du godt... det? Ja, det gør jeg da. Okay. Så må jeg da godt sige. Nå, men det er noget helt andet, Michael. Hvordan har det du noget helt andet? Hvordan har du det? Slår vi over noget psykolog noget nu, eller hvad? Nå, men det er bare for at sige, det er bare en anden måde at sige det på. Nej, men det er bare for at sige til dig, det er en anden måde at se det på. Så hvordan har du det? Jamen, jeg har det da okay, til trods for, at jeg tror, at jeg er nødt til at klippe hele den her storyline ud og bruge et år på det. Jeg fandt ikke mange af dem, der kommer nogen vejen, det må jeg nok sige. Men det kan godt være, at jeg skal kalde jer tabersjæl i stedet for. Men altså, hvis jeg er en taber, så er du jo i virkeligheden også en taber, fordi du har jo heller ikke fået noget af projektet. Så hvis vi kan blive enige om, at vi er taber begge to sammen, så... Sådan er det ved dokumentarisme. Man må jo tage et spring og satse lidt, ikke? Jeg kan jo ikke gøre for, at virkeligheden tager den her drejning, altså. Ja, man må våge lidt, ikke? Men det er jo så endt med det her. Jeg skal jo bare tilbage til at lave ren fiktion igen, altså. Ja. Men det var også det, du gerne ville lave, var det ikke det hele tiden? Jo, det er jo det, jeg altid har lavet, altså. Det er det jo. Ja. Mange af de ting, som jeg også har sagt og gjort, er jo også fordi, at ja, jeg tror, jeg har gjort meget af det for at beskytte dig. Altså, beskytte mig? Mod hvad? Jamen, det er jo så usikkert, det du ligesom... det du ligesom har lavet. Men hvad er det, du har lavet, der har beskyttet mig mod... Jeg forstår ikke rigtig, hvad det er, du mener. Egentlig, så skal jeg lege. Jeg tror bare, det jeg prøver at sige, er, at Jamen, det kan bare ikke have det mening. Det kan du vel godt se. Jeg vil bare gerne sige, at jeg er ked af det. Og hvad er det? At du er ked af, at du ikke har fulgt det her til dørs? Eller hvad? Jeg forstår ikke rigtigt, altså, hvad det er, du mener. Jeg er ked af det, at jeg ikke har fået snakket med dig om det ordentligt. Så jeg tror bare, jeg vil sige til dig, at jeg er stolt af dig, og at du altid vil være min lille solstråle. Hvad fanden laver du? Hvad? Hvad laver du?
Sidder du og prøver at køre et eller andet trick på mig, når jeg sidder her og spiller som om, at min mor... Jeg har ikke gjort noget for... Hvad var det? Hvordan? Du oplevede, at din mor var her? Nej, jeg oplevede ikke, som om det var min mor. Jeg oplevede, som om Anders, der sidder her og fucking lader som om, at han er min mor, og så siger, pils og solstråle og alt muligt. Altså, som du må have samlet op. Ja, jeg synes bare ikke, det er okay. Men altså... Men er det noget, din mor plejede at sige til dig? Altså, solstråle? Michael, jeg hører bare sådan... Citron. Ja, halv time, så kan jeg det klar. Nej, det er helt i orden. Jeg sad sådan set bare ordnet papirarbejde, så det kan sagtens. Ja, og det er bare... Ja, lige præcis. I lige måde. Hej. Nå. Fedt, eller? Jeg bliver nødt til at smutte. Der er lige dukket op, hvor... Altså, så hvad er det, du siger? At jeg bliver nødt til at smutte nu. Men vi kan jo bare lige tale ved, ikke også? Men det kan du ikke. Du og jeg har lavet en aftale. Det her, det er professionelt, det er et job. Ja, præcis, så hvorfor lægger du 3 timer til 1 times arbejde? Ja, okay, men jeg er virkelig ked af dårlig kommunikation. Nå, det skal du ikke være, der er ikke nogen bad vibes her. Det er bare, jeg bliver bare nødt til at smutte nu, og den time er jo brugt, og det tager jeg ikke noget for. Det er mit navn, der er på spil, det forstår du godt, ikke? Jeg ved godt, du er et andet sted med dit firma, men du må også kunne forstå, hvordan det er. Sige det som det er, altså at du er en idiot, eller hvad? Ej, undskyld. Nej, men det er okay. Fuck, pis. Men altså, ellers Fie, så kan jeg... Hvad? Jeg har sådan en stillefunktion i kameraet her, hvis der... Og kan du finde ud af at bruge den?